Ciao, du er i det italienske køkken. I dag skal vi lave en sindssygt lækker hovedret. Scaloppine al limone, det er kalvekød i citronsovs. Nogle af jer kender den sikkert, det er jo en klassiker. Kødet jeg har og skal lave i dag, det har jeg været nede hen hos slagteren. Det er fritgående dansk kalv. Det er inderlåret, der er skåret i tynde skiver og banket let. Nu skal vi vende det i mel, og så steger vi det. Og jeg steger det i en halv smør og halv olivenolie blanding. Nogle bruger ren smør, nogle bruger ren olivenolie. Jeg synes, det giver meget god mening at blande dem, så man både får den høje varme, og man får lidt skorpe på kødet. Vi går i gang. Jeg har et par økologiske citroner. Jeg har lige skyllet dem en gang. Og så starter vi lige med at presse saften ud af dem. Så er der olie og smør på panden. Det er jo, hvis det er sådan, der skal være rigtig italiensk, så kan de godt lide at bruge mel tipo 00, og det har vi så selvfølgelig gjort i dag. Så det er simpelthen bare kødstykkerne op og vende dem i mel, lige så forsigtigt, og så på panden med dem. Og så får de et par minutter på hver side. Og så tager vi et mag og streger en pandepulle med. Nu er de her, de er vendt en gang, de er ultra tynde, så nu tager vi dem af, og så de er stegt, og så kommer vi lige et nyt hul på. Så er vi klar til næste trin, fordi nu er kødstykkerne stegt af, og nu hælder vi, vi venter måske lige med den sidste af citronen, men så, der skal citronsaft på. Og så lægger vi dem skiverne op i, og så krydrer vi med salt og peber. Og så skal det faktisk bare lige stå og blive sådan lidt cremet, den her pandesovs. Og nu får den lige lidt friskværende peber. Så er sugen kogt ind, og nu er retten faktisk klar til at blive serveret. Så prøv det. Det er nemt, og det smager fantastisk. Rigtig god fornøjelse.